Velkommen til dansk litteraturhistorie, til litteraturen mellem 1450 og 1600, også kaldet renæssancen. De næste minutter gennemgår jeg historie, kunst, arkitektur, litteratur og uddrag fra centrale værker i perioden. Renæssancen er først og fremmest en periode med opbrud. Opbrud fra kirken og fra, at der kun er én sandhed, som kirken har udstukket. Og renæssancen opstår og er knyttet til de italienske bystater. En bystat er altså en hel stat, men som består af først og fremmest en by, og så lige området omkring byen, som har selvstyre. I de italienske bystater opstår der en ny kunst og arkitektur, som er renæssancekunst og arkitektur. Her der vender man tilbage til antikkens æstetik eller skønhedsideal og begynder altså at lave kunst og arkitektur, som man gjorde i det gamle Rom og i det gamle Grækenland. Dermed så bliver antikken genfødt. Renæssance betyder genfødsel. Grunden til, at renæssance opstår i byen, det er, at en by er dynamisk. I en by er der håndværkere, og der er handlende, og der er brug for fornyelse hele tiden. Der er bevægelse, der kan ske noget. Ude på landet er det mere statisk. Der har man ligesom sin gård, og man har sit hierarki, og der er årstiderne, som man følger. Men i byen er der altså plads til dynamik, og det er her til bykulturen, at renæssancen, som er altså en opbrudsperiode i Europa, at den er knyttet til. I løbet af renæssancen, der svækkes kirken, og mennesket styrkes. Man taler om det, der hedder humanisme, som siger, mennesket er i centrum. Ikke kirken, ikke Gud. Mennesket er i centrum. Mennesket har en værdi i sig selv og et rigt udviklingspotentiale. Renæssancehumanisterne er ikke imod kristendommen, men de er imod kirken. Kirken er hyklerisk, siger de. Kirken taler om nøjsomhed, samtidig med, at den bare rager til sig. Kirken har ikke sandheden om Gud, siger renæssancehumanisterne, som sætter mennesket i centrum. En meget central humanist er Erasmus af Rotterdam. Han skriver netop om kirkens magtmisbrug. Og en anden central humanist er Martin Luther, tyskeren, der i 1517 begynder den bevægelse, der bliver til reformationen, som vi også får op i Danmark. Martin Luther gør op mod den skik, der hedder aflad. Altså at man kan købe sig til syndsforladelse, at man kan begå en hvilken som helst synd, og hvis man har penge nok, så kan man altså få den slettet igen, så kan man få aflad. Nej, siger Martin Luther, det kan man ikke. Man kan ikke piske sig til at få syndsforladelse. Man kan ikke bede sig til det, man kan ikke købe sig til det. Man kan kun få syndsforladelse ved Jesus Kristus nåde og barmhjertighed, og ved et inderligt gudsforhold. Og dermed så har man egentlig ikke brug for præster i princippet, fordi det handler om den enkeltes gudsforhold, den enkeltes inderlige tro. De tanker fører som sagt til reformationen. Og i Danmark, der bliver reformationen indført i 1536, og Europa bliver dermed delt imellem en katolsk del, som man så holder fast i kirken og kirkens riter, som hører til katolicismen, og så den nye protestantiske del, som Danmark også er en del af. Mennesket er i centrum i renæssancen. Mennesket er i centrum i kunsten, i arkitekturen og også i videnskaben. I kunsten kortlægges menneskets anatomi, det perfekte menneske i ham, der hedder Vitruviusmanden, som jeg viser et slide med lige om lidt. Det er også menneskets anatomi, som ligger til grund for arkitekturens æstetik faktisk. Videnskaben frigøres fra teologien. Som oftest så arbejder videnskabsmændene uden for kirken. De er ansat af en fyrste, som betaler dem. Og Copernicus, han fremsætter en teori om, at det ikke er jorden, der er i centrum af universet, altså det geocentriske verdensbillede, men at det derimod er solen, der er i centrum. Altså at jorden og de andre planeter, de drejer rundt om solen og ikke omvendt. Og det er en trussel for kirken, at han siger det, for det formindsker deres magt. Og det gør også, at det her statiske og hierarkiske verdensbillede, vi kender fra middelalderen, altså opløses. Tycho Brahes observationer underbygger Copernicus' teori. Copernicus' teori kommer først frem efter hans død, netop fordi det er springfarligt at sige. Men tanken er altså, det er solen, der er i centrum, og rundt om solen kredser jorden, som så dermed bliver mindre vigtig. Her har vi Tycho Brahe, dansker.
Han arbejder ude på Hven, hvor han foretager en række observationer af stjernehimlen, som netop bekræfter, at Kopernikus må have ret, at det er sådan, at solen er i centrum. Til at begynde med står han i forhør hos Christian den 4., men sidenhen bliver han landsforvist, vores Tycho Brahe. Det her er et eksempel på et renæssancemaleri. Det hedder Skolen i Athen, og I kan se centralperspektivet. Det her med, at man kan kigge ud bag ved Platon og Aristoteles, som står i midten uendeligt langt. Det er altså en del af malerkunsten, som kommer frem i renæssancen. Typisk er selvfølgelig også motivet. Ikke? Det er de gamle grækere og romerne, som er afbildet her. Skolen i Athen med de allerstørste. Vi har Sokrates, som står her og snakker måske med den smukke Alkibiades. Det hænger i Vatikanet. Og her har vi Vitruvius, manden af Da Vinci, som altså viser de ideelle proportioner for en mand, som andre ting måles efter, fordi mennesket er i centrum. Her har vi et eksempel på renæssance arkitektur, og vi kan tydeligt se arven fra antikken, altså hvordan de antikke skønhedsidealer går igen her. Det kan vi se både ved, at der er en række halvsøjler her, eller det hedder pilastre, som er bygget ind i muren, og vi kan også se det ved hvælvingerne og ved symmetrien og tredelingen, der er jo også et tandsnit heroppe. Så det er en symmetrisk og en rolig bygning med en række arkitekturtræk fra antikken. Der er ikke ret meget dansk litteratur fra perioden. Det vigtigste, der sker, kan man sige, på dansk grund i renæssancen, det er, at vi får en bibel på dansk. Det vil sige, pludselig så får almindelige mennesker altså adgang til Bibelen selv. Det er ikke længere afhængigt af, at det bliver udlagt af præsten. De har selv adgang til værket. Der er enkelte salmer fra reformationen af Hans Christensen Sten, og så er der en enkelt interessant skolekomedie, som det hedder, Karin Niding af Justesen Ranch. Men det er stort set, hvad der findes i Danmark. Det er meget sjovere at kigge ud til Europa. Der har vi nogle store centrale værker i europæisk litteraturhistorie. Vi har Decameron for eksempel, som er en meget vittig, satirisk fortælling, fuld af erotik, som hænger præster og degner og alle mulige ud. Så har vi Pico della Mirandola, som skriver om menneskets værdighed. Og pointen er her, mennesket skal styre sin egen skæbne. Ikke Gud, ikke kirken, mennesket i centrum. Montaigne, han grundlægger en helt ny genre, essay-genren. Og pointen med essayet er, at det er sådan en prøvende skriveform, hvor man kommer med et bud på sandheden, men ikke med sandheden. Ikke? Altså det her statiske absolutte, som vi kender fra middelalderen, det er noget andet i renæssancen. Det her er et forsøg på sandhed. Machiavelli er rigtig vigtig, fordi han skriver Fyrsten i 1513. Og Fyrsten er en bog, der siger, at politik er selvstændigt. Det vil sige, det er altså igen ikke en del, der hænger sammen med kirken. Og man har brug for en stærk mand, som kan sikre folkets sikkerhed og magt, siger Machiavelli. Shakespeares dramaer, de udkommer sådan lige på grænsen til barokken. Hamlet, Macbeth, Romeo og Julie osv. kender vi, som viser det splittede menneske. Ordenen er ødelagt, og Cervantes Don Quixote supplerer, kan man sige, Shakespeares splittede menneske med den her stakkels ridder, som er faret vild et eller andet sted mellem virkelighed og fantasi, og så gerne vil gøre en stor gerning, en ridderlig gerning. Og den her middelalderlige forestilling passer bare ikke længere. Det et er altså fantasi, og det han går efter, hans ideal, og noget helt andet er virkelighed, og dermed så falder hans projekt til jorden. Lidt har vi, produceret i hvert fald af en dansker, ikke på det danske sprog, men fra Peder Palladius, så har vi en formaning til folket om, at de sætter deres børn i skole. Peder Palladius' visitatsbog er altså Peder Palladius, som er biskop, der rejser rundt i hele landet for at overbevise alle præster og menigheder om, at reformationen, protestantismen, er det rette svar. Og så laver han så den her visitatsbog, som hedder Besøgsbogen, hvor han kommer med en masse sådan, meget verdslige betragtninger, som altså skal fortælle, hvordan han synes, at verden hænger sammen. Her har vi et uddrag af Palladius' visitatsbog, Besøgsbog, hvor han skriver om, at folk, hvis de har børn, som er opvagte, skal sende deres børn i skole. De små drenge, som I fornemmer er gode til at lære, at det løber i dem som varmt smør, som dejen lærer dem, og at de gerne vil læse bøger,
at gå i skole, når I spørger dem. Lad dem komme i skole i nærmeste by. Efter 3 måneder, så kan I spørge læreren, om jeres barn kan lære noget, og siger han nej, så kan I godt tage ham hjem og lade ham blive, hvad Gud har tænkt, han skal blive. Siger han ja, det er et godt barn, han lærer vel. Der er det en stor synd at tage ham ud af skolen. Da var din hud, om du tager ham ud af skolen. Enten skal han snart dø, eller du skal få lidt gavn af ham. Så Peder Palladius, han banner simpelthen for første gang her i dansk litteratur og sværger. Så han mener det oprigtigt, at folket skal sende deres børn i skole, at undervisning er vigtigt. Tycho Brahe er jo astronom og observerer stjernehimlen. Han bliver landsforvist på et tidspunkt, hvor han rager uklar med kongen. Og så skriver han dette her digt på latin og efter antik opskrift med et fast versmål, et fast metrum. Danmark, hvad har jeg forbrudt? Hvormed har jeg krænket dig i hjemstavn? Siden du er mig så hård, streng imod mig og min færd. Sig mig, hvem der før mig har udført så store bedrifter, at han har hævet dit ry op til stjernernes kreds. I al beskedenhed, hvilken dansker har før mig ydet så meget, at hans ry er kommet helt til stjernerne. Men altså, landsforvist er og bliver han. Og det var en film om renæssancen.